Let it go, let it go. La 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 la, hvor smukt. Bam, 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 bam. Hej, hvem er du, og hvad laver du her? Hej! Jeg hedder Charlotte. Hvad hedder du? Jeg hedder Kim, og hvorfor slår du mig? Nej, jeg vil da aldrig slå dig, Kim. Jeg ærer dig. Skal vi ikke gå ud på en date? Du er så smuk. Jeg ved godt, at det er første date, men jeg vil gerne gifte sig med dig. Oh yeah. Hej, skat. Vil du, Charlotte, tage Kim til din ægtefælle? Ja! Vil du, Kim, tage Charlotte til din ægtefælle? Ja, det vil jeg. Hermed klæder jeg som ægtefolk. I må gerne kysse broen. Ja, jeg elsker dig så højt. Skat, det er bare så dejligt. Ja, det er det. Baby, jeg er ligeglad med alle andre. Jeg tænker kun på dig. Skat, lad være med at snakke så meget. Vi er i gang med at danse, ikke også? Gæsterne kigger på os. Så skal du blive gravid. Jeg ved, du ikke er til mænd, men vi har en aftale om en donorbarn. Få det ud! Skat, træk vejret. Husk vejrtrækningerne. Det er okay. Jeg er her hos dig. Det skal nok gå. Ja. Selvom barnet ikke er deres, lever de lykkeligt til deres dages ende.